Hej, i dag vil jeg gerne vise, hvordan vi her på Scania Bikes laver service på din cykel. Vi vil gerne sikre, at din cykel kører optimalt, og du får den optimalt ud af cyklen for hver gang, den har været til service. Vi spænder alle bolde, og vi spænder med moment, og sørger for, at alt er spændt efter fabrikantens forskrifter. På den måde er vi sikre på, at alt er, som det skal være. Samtidig så justerer vi din kæde, og vi smører den efter hvad vejret er på det derværende tidspunkt. Vi vil også gerne sikre dig, at dit gearnav det kører optimalt. Vi smører altid gearnav, vi skiller det ad og smører lejer og smører bevægelige dele derinde efter fabrikantens forskrift. Din bremser bliver justeret, klodserne bliver tjekket og eventuelt skiftes, så frem at de er slidte. Har du en skivebremse som her, så sørger vi for, at den bliver blidet, det vil sige, der kommer nyt olie i selve systemet, så din bremse virker optimalt igen. Og det er både foran og det er bagpå. Har du en hydraulisk fælgebremse, så gør vi det samme. Er det bare en almindelig håndbremse med kabel, så vil den selvfølgelig bare blive justeret og smurt efter, så er den sikker på, at den kører optimalt igen. Vi sikrer også, at dine eger er spændt efter, og hjulene kører lige. Vi tjekker, om der skulle eventuelt brud på et felt, som vil komme, hvis du har kørt i et hul, kørt over en kantsten eller lignende, så kan der komme en lille flække i fælgen. Vi tjekker selvfølgelig altid, så du er sikker, når du er ude at køre. Vi tjekker din dæk, om der er mønster på, om alt er, som det skal være i forhold til, om der er huller eller slid på selve dækket. På den måde, så er du sikker på, at det altid er kørende, og de mindsker din chance for punkteringer. Vi sørger for, at dit støtteben det er smurt. Vi sørger for, at din lås er smurt. Specielt i vintertiden kan der være problemer med låsen, fordi det fryser. Vi har noget specielt olie, som gør, at låsen, skal man sige, at låsen ikke kan fryse så nemt i forhold til, hvis den ikke er smurt. Vi sørger for selvfølgelig, at dit lys det virker både foran og bagpå. Den sidste ting er selvfølgelig også, kører du med en elcykel, så sørger vi for, at dit system det er opdateret med den nyeste software, som producenten har udgivet. Vi smører din sadelpind. Det mest irriterende er, hvis du skal have sadelpinden op eller ned, eller du ønsker, at du vil sælge din cykel, at sadelpinden sidder fast. Det vil en gang imellem ske, så derfor tager vi altid din sadelpind op, og smører den nyt fedt, så du ser på, at du kan justere din sadelpind. Vi sørger for selvfølgelig, at på dit styr det er spændt, og ergonomien er rigtig, på den måde, at dine hænder de sidder korrekt, når du er ude at cykle. Vi smører selvfølgelig også, styret er spændt, og vi smører selvfølgelig også frempinden. Skulle det nu ske, at du skulle have frempinden længere ned, eller lidt længere op, så det altid kan justeres. Vi putter selvfølgelig også luft i dækkene, og bedst af alt, så sørger vi også for, at dit batteri det er fuldt opladet, når du kommer afhængig af cyklen, så du kan cykle væk igen på din nye, gode cykel.